Hej. Hvis I kan se og høre mig, så er det fordi teknologien virker, og det er en god ting. Jeg skal tale om min oplevelse med at skrive den her opgave. Så skal jeg tale lidt om uddannelse af ansatte, og så skal jeg tale om modul 5 versus modul 4. Og det jeg tænker, det er, at jeg har jo skrevet en opgave, som har fokus på, hvordan EUD-eleverne kommer bedst igennem grunduddannelsen som smed ved hjælp af digitale teknologier fra henholdsvis Web 2.0 og IKT. Og jeg tænker så efterfølgende på, at hvis eleverne skal lære det her, så skal de jo have en lærer, som kan lære dem det. Og som det er lige nu, der føler jeg mig ikke rigtig sådan helt rigtig klædt på til at kunne det. Jeg synes, jeg mangler noget viden inden for IKT og Web 2.0's digitale teknologier. Så under tilvirkningen af selve opgaven har jeg kunne sætte mig ind i elevernes sted og har følt mig både magtesløs, frustreret og uvidende i forhold til at skulle producere et produkt, som jeg ikke havde den fjerneste anelse om, hvordan jeg skulle gribe an. Men efter en del læsning, sparring med kollegaer, og medstuderende og vejledning for undervisere, blev jeg så klogere på Web 2.0 og de mange teknologier. Jeg fik produceret et produkt, som jeg tror kan stilisere eleverne deres proces så meget, at de udvikler kompetencerne, som skal til for at gennemføre en grunduddannelse som smed. Og så være på samme faglige og digitale niveau som andre elever. Så synes jeg, at der er rigtig meget fokus på eleverne, som skal lære og som skal føre vores samfund videre, både herhjemme og i udlandet. Fordi er man der ikke, hvor tingene sker, så sakker man håbløst bagud. Men man må ikke glemme at uddanne lærerne, som skal lære dem det. Jeg tror, at de fleste unge lærere er godt med både 2.0 IKT, så de skal egentlig bare vedligeholde det, de kan, og så lære det nye. Men den ældre generation, min egen, skal først lære IKT, og så Web 2.0, og derefter vedligeholde og lære det nyt. Så taler jeg så i opgaven om, at jeg tror, at eleverne på anstalt Herstedvester vil have samme muligheder som elever udefra, hvis de har haft adgang til at bruge de digitale teknologier fra Web 2.0 og IKT i deres uddannelse. Men det sker kun, hvis kriminalforsorgen tilbyder os, som skal lære eleverne uddannelse inden for disse teknologier, så vi kan lære det fra os på det tilsigtede niveau. På modul 4, hvor der var fokus på deltagerne i EUD, skrev jeg om den hele tekniske skole på anstalten Herstedvester, hvor P2-værkstedet, som jeg er levet værkmester på, vil blive lavet om til en teknisk skole, og vi vil tilbyde alle fagene i EUD. Jeg ved så nu, hvor jeg har lært meget om de digitale teknologier, at den hele tekniske skole først bliver komplet, når Web 2.0 og deres digitale teknologier de inddrages. Så man får de digitale kompetencer, som muliggør både mit samarbejde med tekniske skoler og uddannelsessteder, og elevernes samarbejde i digitale læringsmiljøer og forums, selvom de faktisk sidder bag store mure og låste døre. Så ja, tak for det.